Book 2 14 14 Farver Farver Sneen er hvid. Sneen er hvid. Solen er gul. Solen er gul. Appelsinen er orange. Appelsinen er orange. Kirsebæret er rødt. Kirsebæret er rødt. Himlen er blå. Himlen er blå. Græsset er grønt. Græsset er grønt. Jorden er brun. Jorden er brun. Skyen er grå. Skyen er grå. Dækkene er sorte. Dækkene er sorte. Hvilken farve har sneen? Hvid. Hvilken farve har sneen? Hvid. Hvilken farve har solen? Gul. Hvilken farve har solen? Gul. Hvilken farve har appelsinen? Orange. Hvilken farve har appelsinen? Orange. Hvilken farve har kirsebæret? Rød. Hvilken farve har kirsebæret? Rød. Hvilken farve har himlen? Blå. Hvilken farve har himlen? Blå. Hvilken farve har græsset? Grøn. Hvilken farve har græsset? Grøn. Hvilken farve har jorden? Brun. Hvilken farve har jorden? Brun. Hvilken farve har skyen? Grå. Hvilken farve har skyen? Grå. Hvilken farve har dækkene? Sort. Hvilken farve har dækkene? Sort.